Arle. Shit. Er du okay? Løft benene. Mand. Fuck. Ej, Ralle, er du okay? Rasmus. Han kan ikke pakke med. Du skal ikke... Ralle. Ej, shit, mand. Fuck. Ja. Fuck. Ej, fuck, det er godt, du kan køre videre igen. Fuck. Ja, det tænkte jeg nok, du blev lige klemt. det, ikke? Ja. Jo, du blev klemt sammen med det. Fuck, det var galt, det der. Det var fandme crazy, Ralle. Ja. Nå, skal vi se din? Nicoline. Det hele et flip. Ja. Ja. Fuck. Men det er fucking godt, du bare kører videre igen og... Og bare lige spytte det der ud, der om igen. Det er lidt siden, jeg begynder at lukke ud lige. Shit, man. Ralle. Yes.